Så ned og ligge på ryggen, fødderne i hoftebreddes afstand, knæene det samme, naturlig lændesvej, og så skal vi have 100, hvor vi skal op og sniffe 5, puste 5 og pumpe. Og når vi starter her, så har vi fødderne i gulvet og det naturlige lændesvej, så undgå, når du trækker dig op og skubber lænden bagud, sørg for at bevare det naturlige lændesvej hele tiden. Vi er klar. Bliv her på indånding. Og bliv også på udånding, hvor du trækker navlen ind mod rygsøjlen, bred flad mave. Indånding fører hagen ned mod brystet. Og på udånding trækker du overkroppen op, så præcis ligesom ab prep. Klar til at sniffe 5 og pump. 1, 2, 3, 4, 5 og puste 2, 3, 4, 5. Så stærke arme. 4, 5 og pust navlen ind. 4, 5. Hold navlen ind her. 4, 5 og bredde 2, 3, 4, 5. Kig på knæene. 4, 5 og puste 2, 3, 4, 5 og sidste. 4, 5 og puste 2, 3. Stop den her. Bliv her på indåndingen. Og på udånding fører du overkroppen stille og roligt ned, så vi er klar til at tage benene med på de sidste 50. Bliv her på indåndingen. Og på udånding går du i imprint. Indånding, bliv her. Og på udånding trækker du først det ene knæ og dernæst det andet knæ langsomt op. Indånding, før hagen ned mod brystet. Og lad mavemusklerne trække over kroppen op. Så nu når vi har imprint og benene oppe, så har vi lænden skubbet bagud. Snif 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og puste 2, 3, 4, 5. Så det handler om at holde overkroppen fuldstændig stille. Puste 2, 3, 4, 5. Underbenene i vandret. 4, 5. Og puste 2, 3, 4, 5. Løft halebenet lidt mere. 4, 5. Og puste 2, 3, 4, 5. Og sidste omgang. 4, 5. Og puste 2, 3. Stop den her. Bliv her på indåndingen. Og på udånding ligger du overkrop og arme ned. Fører stille og roligt tilbage i nakkesvej. Holder imprint her. Træk vejret ind. Og på udånding sætter du først den ene fod, og dernæst den anden fod kontrolleret ned. Og først når begge fødder rører, kommer du tilbage i lændesvej. Rigtig fint. Kom op og sidde. Half roll back. Så frem mod madrassens forreste kant. Fører armene frem til vandret. Håndfladerne vender over mod hinanden. Indånding og bliv her. Udånding, få fat i mavemusklerne, navlen ind, bred flad mave og skulderbladene ned på plads. Rul frem over knæene på indånding, træk vejret ind. Og på udånding holder du rundingen, og så maler du korsbenet ned i underlaget for at godt fat i mavemusklerne. Indånding, træk dig før, hold rundingen, så du laver bogstavet C med din rygsøjle. Lad det C holder du under hele øvelsen. Pust ud og skub tilbage. Skulderbladene væk fra ørerne. Indånding, kør frem over knæene. Og se om du kan holde fødderne i underlaget. Og pust ud og male korsbenet bag i madrassen. Så bliver vi lige her tilbage på indånding. Træk vejret ind. Og så lader du mavemusklerne trække overkroppen frem på udånding. Stadigvæk frem over knæene. Hold rundingen i ryggen. Begynd at køre tilbage. Træk vejret ind. Skub, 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 skub. Lænden. Og pust ud og kør frem. Så fokus ligger på at øge bevægeligheden i lænden. Så tænk på at skub korsbenet tilbage. Skub korsbenet ned. Skub lænden. Og pust ud og kør frem. Tag lige den sidste. Indånding, kør tilbage. Skub, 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 skub. Og pust ud og træk dig fremover. Indånding, ret dig op og sidde på indånding. Og sænk armene ned på udånding. Og slap af. Og kig op front. Klar til at køre spine twist. Så benene i skrædderstilling. Hænderne på knæene, klar til at tage billedet, så vi siger tjik tjik, og så fører du armene op, så nu skal du forestille dig, ansigtet er det billede, du lige har taget, og hænderne er rammerne omkring billedet, og når vi roterer overkroppen lige om lidt, så skal hænder, ramme og billede følges ad under hele øvelsen. Vi er klar, bliv her på indånding, og bliv også på udånding, hvor du lige får fat i mavemusklerne, navlen, bred flade mave. Indånding, bliv her. 3 puste, 3 rotationer. Puste, 2, 3, og kom tilbage til indånding. Og modsat på udånding. Puste, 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 centrum på indånding. Så rammer billedet følges ad hele tiden her, og du trækker med de skrå mavemuskler, centrum på indånding. Og træk med de skrå, skrå
Skrub benene fuldstændig i ro, centrum på indåndingen, og modsat på udåndingen, navle ind mod rygsøjlen hele tiden, centrum på indåndingen, tag den sidste gang modsat side, så ligesom du vrider vandet ud af en klud, og centrum på indånding, så fører vi armene ud til siderne på udåndingen. Stadigvæk tænk på, at du har billedet at ramme. Indånding, bliv her. Pust 3 og roter. 1, 2, 3. Centrum på indånding, så armene bliver ude i bredden og modsat på udånding. 2, 3. Centrum på indånding. Hold navlen inde og modsat på udånding. Så træk med de skrå maver. Skal forestille dig, at du trækker. Centrum på indåndingen, og sidste gang modsat side, puste, centrum på indåndingen, træk vejret ind, og sænk armene ned langs siderne på udåndingen. Fint kørt, ned og ligge på ryggen, klar til at køre shoulder bridge, det er der, hvor vi løfter hele rygstykket op, som en vippebro. Så undgå at rulle igennem rygsøjlen, sørg for, at du løfter hele rygstykket op, præcis som en vippebro, der hæver sig op, så skibene kan sejle igennem. Og så sænker sig ned igen. Fødderne i hoftebreddes afstand, knæene det samme, naturlig landesvej, armene ned langs siden, og ansigtet lige op mod loftet. Det bliver, hvis du har noget under nakken her, så fjern det, når vi kommer, fjern det til den her øvelse, hvor vi skal op og stå på skulder og nakken. Vi bliver her på indånding, trækker vejret ind, og bliver også på udånding, navlen ind, bred flad mave, og gør klar. Indånding bliver. Løft hele rygstykket langsomt op, som en vippebro. Skub igennem. Brug hele udåndingen til at komme op. Bliv her på indåndingen. Træk vejret ind. Åbne brystkassen. Og lad korsbenet føre an på vej ned. Stille og roligt langsomt ned. Indånding og bliv her. Udånding. Skub langsomt op. Så skub igennem fødderne. Sørg for, at du har hele fodsålen i gulvet. Altså ikke noget med at vippe ud på siden af foden. Indånding. Bliv. Udånding og føre langsomt ned. Korsbenet fører an, og du holder dit landesvej hele tiden. Indånding og bliv her. Udånding og skub op. Træk knæene væk fra overkroppen. Forlæng det på forsiden af lårene. Indånding og bliv her. Udånding og stille og roligt langsomt ned. Rigtig, rigtig fin kontrol. Meget flot. Tag 2 mere. Indånding, bliv her. Pust ud og skub op. Luk patienterne. Indånding, bliv her. Længde på armene. Pust ud og sænke langsomt ned. Og så tager vi den allersidste træk vejret ind. Pust ud, skub igennem fødderne, længde på forsiden af lårene, knæene væk, få fat i baller og baglår, luk på patienterne, bliv her. Og kør langsomt ned, stille og rolig kontrol. Bliver her på indånding, trækker vejret ind og giver fuldstændig slip på udånding.